Jeg er for tale om deres datter Maren. Der er kommet anmærkninger fra sædelighedspolitiet. Hvad fanden er det for noget at komme hjem på det her tidspunkt? Usædelighed samt vagabonderende adfærd. Vi vil jo gerne sætte ind nu, inden hun kommer på kant med loven. Jeg kan så godt forstå fars skrevet. Rigsdagen har vedtaget en ny sterilisationslov. Det er en lov, der siger, at åndssvage ikke må få børn. På Sprogø, der hjælper vi piger som dig med at komme under ordnede forhold. Jeg tror, der er sket en fejl. Jeg er ikke åndssvag. Jeg har ikke brug for hjælp. Hvis det var tilfældet, så har du ikke været her. Man sætter sig først, når jeg laver. Hvor længe har du været her? 6 år. Det er bedst, hvis man angrer med det samme. Du er her på Sprogø på grund af dine usædelige tendenser. Kan du ikke lide musik? Ikke sådan noget kedelig musik, de spiller i radioen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op med Maren. Jeg kan ikke styre hende. Jeg er for at hjælpe dig. Det er ikke godt for dig at være styret sådan af dine impulser. Jeg er med barn. Nu kommer jeg aldrig hjem. Hvad drømmer du om? At jeg kan få Ellen tilbage. Så det er bare fra dig. Hvordan kan vi alle sammen bare lade som ingenting? Du skal gå tilbage til arbejdet. Nej. Jeg tror, Maren påvirker de andre piger. Der er aldrig nogen, der har prøvet at flygte. Hvis vi gør det sammen, så tror jeg godt, vi kan overtage styringen af båden. Ja, den tid har de fået mig til at skamme mig sådan over mig selv. Hvordan kan de leve med dem selv? Du kan godt klare det. Husk det. De kommer. Vi skal afsted nu.